Jeg arbejder i det, der hedder Forsvarets Vedligeholdelsestjeneste. Vores interne møder har været dem, jeg sådan har kunne arbejde allerbedst med. Det blev meget til diskussioner, og det var tit de samme ting, der blev nævnt igen og igen. Og så begyndte jeg jo sådan at blive opmærksom på, hvordan mødet det sådan var sat op, og hvordan vi egentlig kom til sådan at diskutere. Det har jeg jo aldrig sådan bemærket før, fordi man fulgte jo bare strømmen. Så jeg blev meget opmærksom på, at vi faktisk brugte uanede mængder af tid på at snakke om de samme ting. Og man kan sige, det er jo her, jeg rigtig har fået lov til at spille ind med det, jeg har lært. Jamen, den største forandring, det er rent personligt. Altså, det er det der med at komme ud over stepperne og stille sig op foran folk. Bare det der med, at man ikke er ved at dø af skræk, når man bare skal præsentere sit eget navn. Det har det virkelig gjort for mig. Så jeg tænker ikke, der er nogen begrænsninger på, hvem der kan få noget ud af det.